synes, det bliver Risa Dumisi. Brøndbys venstreback har scoret en enkelt gang i Superligaen i sæsonen. Og så er der straffespark. Hånd på bolden. Gul kort til Daniel Amarte. Og dermed altså straffespark til Brøndby. Her hvor vi har spillet en halv times tid. Opgøret straffespark begået på frisparket fra Dumisi. Og Marti har hånd på. Lidt svært at se i situationen. Men ikke nogen tvivl hos dommer Kasper Thorsø. Og det er islandske Holmbert Frithjonsson, der skal sparke over for Kim Christensen. Og sikker scoring. 1-0 til Brøndby her i den her reserveholdskamp mod FC København. Straffespark sat ind af den unge islænding Holmbert Frithjonsson. En mand, Brøndby har lejet i Celtic, ligesom topscorer Timo Pukki i øvrigt. Christian Poulsen her, indlægget. Helle Nielsen kommer forud, og der får vi så en udligning. 1-1. Scoring til allersidst her. Floki hætter udligningen i nettet, og dermed 1-1. Så fik de alligevel reddet æren i FC København her i opgør mod Brøndby. Christian Poulsen med indlægget. Pelle Nielsen kommer op over Michael Falkeskov, og så kan Floki Christian Finnbogason hit bolden i det tomme net til sidst. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.